Hej, jeg hedder Rasmus, og jeg er undervisende redaktør på Uganda Afrika Magasinet. Jeg kan rapportere fra Kampala, at her vælter med historien. Vælter også med trafik. Det skal man lige lære at leve med. Jeg er sammen med en fotograf lige nu i gang med en utrolig spændende historie om Ugandas homohad og den der tilhørende kommende lov, som meget rammende er blevet døbt Kill the Gays. Jeg har besøgt en række aktivistorganisationer, jeg har talt med homohadende præster, og i aften skal jeg have fotografen på Kampalas sidste tilbageværende bøssebar, sammen med nogle af de her stakkels bøsser. I næste uge skal vi lave en historie om NGO-industrien, længere op nordpå, hvor jeg bor i Gulu. Og der er et hav af andre spændende historier, alt fra overdødeligheden blandt Boda-kører til spændende forretningsmuligheder blandt unge ugandere med IT-kundskaber. Det er simpelthen bare at gribe pennen eller fotografiapparatet og hoppe ud i det. Vi glæder os til at tage imod jer.